Jeg står her med vores piskeris fra franske Debuyer med det sorte håndtag her. Når man skal have sig et piskeris, så er der fire ting, man skal tænke over. For det første er der en stor afstand her mellem fingrene. Så betyder det, at der er en god piskeevne med piskeriset. Og for det andet, går den tilbage, så er der også et godt kvalitetsmærke. For det tredje, så må der ikke kunne sætte sig snask ned i bunden af piskeriset. For det fjerde er det rart med et ergonomisk håndtag,